I den her video, der vil jeg bevise diskriminantforhold. Det vil sige, at jeg gerne vil vise, at for andengradsligningen, som jo er den, der er på formen a gange x i anden, plus b gange x plus c er lige med 0, med dens diskriminant d, som er defineret til at være b i anden minus 4 gange a gange c, der gælder tre ting. Først gælder, at hvis diskriminanten er mindre end 0, altså den er negativ, så har ligningen, altså vores andengradsligning, 0 løsninger. Det kan ikke løses. Men hvis diskriminanten præcis er 0, så har ligningen en løsning. Og hvis diskriminanten er større end 0, altså den er et positivt tal, så har ligningen to løsninger. Og hvis den så har løsninger, så er de givet, så løsningerne er givet ved diskriminantformen, som jo siger, at x, 1 og 2 er givet ved minus b plus minus kvadratroden af diskriminanten, divideret med 2 gange a. Det er den, vi gerne vil bevise. Og for at bevise den, der skal vi bruge en forudsætning. Så vores forudsætning, det er kvadratsætning 1. Den siger, at hvis vi har en eller anden parentes, der er sat i anden, hvor vi har to led, et m-led og et n-led, så kan vi opløse parentesen ved først at tage den ene i anden, så plusse med det dobbelte produkt, som er 2 gange m gange n, og så plusse med den anden, altså n i anden. Og et eksempel på det her, det kunne så være, hvis vi havde parentesen, hvor at vi havde 2 gange a gange x på den ene side, og b på den anden. Så kvadratsætning 1 siger, at jeg kan opløse den her parentes ved at tage den ene, altså 2ax, og sætte i anden, plusse med det dobbelte produkt, så 2 gange den ene, 2ax, gange den anden, som er b, og så til sidst plusse med b i anden, altså den anden i anden. Det kan vi reducere. Her har vi et produkt, der er opløftet en potens, og der ved vi, at vi godt bare må tage eksponenten ned på alle faktorerne. Så vi har 2 i anden, gange a i anden, gange x i anden. Så har vi 2 gange 2, det er 4, gange a gange x gange b. Nu ser jeg lige a gange b gange x. Rækkefølgen er lige meget, fordi de er gange sammen. Og så har vi til sidst b i anden. For lige at reducere den helt, så kan vi tage 2 i anden. Det giver 4. 4 a i anden, x i anden. Plus 4 abx plus b i anden. Det er et eksempel, og det kommer vi til at bruge senere. Nu kan vi rent faktisk begynde at starte på det rigtige bevis. Så hvis vi starter med vores andengradsligning, a gange x i anden
plus b gange x plus c er lige med 0. Den vil vi gerne løse. Og til det der skal vi bruge nogle tricks. Det ene trick, det er at gange med 4a på begge sider af den her ligning. Det gør vi, fordi vi ved, at det virker. Og det vil sige, at den her ligning, den medfører, at 4a ganget med ax i anden plus bx plus c, det skal give det samme som 4a gange 0. Det kan vi reducere. Herover gør vi det ved at gange ind i parentesen. Vi har 4a gange ax i anden. Det giver 4. A gange a, det giver a i anden. Og så har vi x i anden tilbage. Så ganger vi 4a på bx. Det giver 4a bx. Og vi ganger 4a på c. Det giver 4ac. Og så på den anden side, så har vi 4a gange 0. Det giver 0. Nu bruger vi et trick mere. Og det er, at vi plusser med vores diskriminant. Så b i anden minus 4ac på begge sider af lighedstegn. Den her ligning medfører den her ligning er sand. Nemlig at 4a i anden x i anden plus 4abx plus 4ac plus diskriminanten, så b i anden minus 4ac. Det giver 0 plus diskriminanten, altså giver det bare b i anden minus 4ac. Den vil vi reducere lidt, så på venstre side, så lader vi 4a i anden x i anden stå. Vi lader 4ab stå. abx hedder det. Og så har vi plus 4ac minus 4ac. De går ud med hinanden. Så vi har bare b i anden tilbage herovre. Og på den anden side, så har vi vores diskriminant. Den kalder vi bare for d. Og nu kan vi bruge vores forudsætning, fordi vi har 4a i anden x i anden plus 4abx plus b. Og ifølge forudsætningen, så vil vi kunne lave det om til parentesen her. Så hvis vi lige starter på den anden side, så ved vi nu, at 2ax plus b i anden, det er den venstre side, og det skal så være lige med vores højre side, som var diskriminanten. Okay, og nu kan vi faktisk allerede lave en af vores delkonklusioner. Fordi vi har et eller andet tal, som opløftet i anden skal give diskriminanten. Og hvis diskriminanten den er negativ, så er det umuligt. Lige meget hvad ax og b de er, så kan vi ikke tage et tal og opløfte det i anden for at få noget negativt. Derfor er der ingen løsninger i dette tilfælde, hvor diskriminanten er negativ. Nu antager vi, at den er enten 0 eller større. Og så fortsætter vi bare. Vi kan tage kvadratroden på begge sider. Så har vi 2ax plus b på venstre side, og på højre side, der tager vi plus minus kvadratroden til d. Og det er fordi, vi skal huske, at der kan være to løsninger. Så vi plusser og minuser med kvadratroden. Så vil vi bare gerne isolere x. Så først så minuser jeg med b, så vi bare har 2ax. Og så har vi minuset med b på begge sider. Og vi plusser og minuser med kvadratroden af d. Så dividerer jeg med 2a for at få x til at stå alene. Vi har x er lige med minus b plus minus kvadratroden af d divideret med 2a. Det her det er jo vores diskriminantformel, og
vi kan se, at hvis diskriminanten den er 0, jamen så forsvinder det her, og løsningen bliver minus b divideret med 2a. Så i det tilfælde er der kun én løsning. Men hvis diskriminanten er positiv, så bliver kvadratroden positiv. Og så har vi både en løsning for plus kvadratroden og en for minus kvadratroden. Så det er 2 løsninger her. Og det betyder, at vi er færdige med vores bevis.